Vi er på vej ud til det, man kan kalde verdens største dyrepark. Med nogle af verdens førende koralforskere. De skal ud og se på et dyreliv på kanten af sammenbrud. Ecosystem does not look like it has a happy future if we carry on in the way that we're going at this moment in time. Forskerne holder øje med 2300 km liv under vand, Great Barrier Reef ved Australiens østkyst. Og det er ikke gode nyheder, de rapporterer. De mener, at op mod 95% af koralrevet vil forsvinde, hvis temperaturen stiger de 2 grader, som FN's klimapanel forudser. Derfor holder forskerne øje med dyreparken. De stiller udstyr op under vandet. De tager prøver og billeder af et koralrev, der lider. From our studies, it does appear that the Great Barrier Reef is suffering from the onset of climate change and is under a level of degradation. Det vil være en dobbelt økokatastrofe, hvis verdens største koralrev uddør. Det vil ødelægge økosystemet, men også økonomien. Og for at forstå, hvilket omfang det vil have, skal vi en tur ind til land. Thank you. Vi er taget til området Whit Sunday, som er Australiens svar på Sydfrankrig. Hvert år besøger 2 millioner turister kysten langs Great Barrier Reef, og i en ny rapport vurderer økonomer, at det vil koste kystområdet 5 milliarder kroner om året, hvis turisterne bliver væk, fordi Great Barrier Reef uddør. Turismen kan falde med hele 75%, fordi man ikke længere vil kunne gøre, som vi gør her, dykke med hajer og kigge på koraller. Så de, der lever af turismen, er ikke i tvivl om, at det er nu, der skal handles. Regardless of whether or not it would affect my business, whether if the reef disappearing, we should be doing all we can to save it, regardless of whether it's going to affect my business or this town. I mean, it's one of the most beautiful reefs in the world. Forskerne er kommet i land, og nu går undersøgelserne i gang. Koraller er dyr i familie med vandmænd, og dyrene kan kun klare minimale forandringer i havets temperatur. Ellers dør de af hede. Så forskerne er bekymret, ja ligefrem bange, for korallernes fremtid. I'm very scared as a scientist. I think actually a lot of people I work with are not very optimistic about what's going to happen in the future. I think a lot of the scientists that are around the planet now are pretty much negative about the future, not just for coral reefs, but for everything. Ifølge koralforskerne står det faktisk værre til end forventet i FN's videnskabelige rapporter. Så allerede i næste generation kan der være lukket og slukket i det, man kan kalde verdens største dyrepark. Og de kan se mere om de truede dyrearter på vores hjemmeside, det er nyhederne tv2.dk, og så på TV2 News, der som sædvanligt sætter fokus på det klimaproblem, vi tager hul på her i nyhederne. Og det er i aften på TV2 News 21.30.